Hej og velkommen til denne her video. I dag vil jeg vise jer, hvad jeg bruger til min paryk. For det første, så må I gerne lige se, at jeg har paryk på i dag. Og det har jeg stort set hver dag. Også selvom jeg egentlig bare går rundt herhjemme. Men det første, jeg vil vise jer, som jeg bruger, og det er egentlig for, at parykken den kan sidde fast. Så bruger jeg sådan et hårbånd. Det er velour, som der egentlig gør, at parykken den kan sidde fast. Der er sådan en ro side, når man gør den her, og så er jeg blødt her. Men det er faktisk den her, der gør, at parykken den kan sidde fast. Jeg er overhovedet ikke bekymret, når jeg går udenfor, eller indenfor, eller er til fest, eller et eller andet, at det skal falde af. Den her er utrolig sikker. Og så bruger jeg sådan en kam. Det er jo ofte, når man køber en paryk med, så er man heldig, at så følger der faktisk sådan en her med. Men altså, jeg synes ikke, den er særlig effektiv. Jeg synes, den sådan freezer håret, at det sådan, hvad skal man kalde det? Altså, jeg kan bedre lide at bruge sådan en her. Den kører lidt nemmere igennem håret, og så synes jeg heller ikke, at den ødelægger håret, som denne her egentlig godt kan gøre. Og så bruger jeg selvfølgelig også nogle stylingsprodukter. Lige nu har jeg egentlig bare sådan en lille ting heroppe i håret. Det er jo det, man kan, når man er på ryg på. Så kan man jo sætte håret op, som man har lyst. Men jeg bruger sådan en her. Det er sådan en silikonspray. Den er mega god. Jeg bruger den herinde under håret. Og så ryger kammen altså bare igennem. Den her Simple Styling. Super god. Og så bruger jeg sådan en her. Det er ligesom, man kender som hårolie. Det her er også sådan noget silikon, man lige tager i håndfladerne, og så sammen, og så bare her spidserne. Det gør egentlig bare lige håret, det føles som om det er sådan lidt mere samlet. Det er jo ikke fordi håret bliver blødere af det. Men det samler lige håret lidt. Der er nogen, der spørger, hvor jeg gør min paryk, når jeg skal sove. Om den skal ligge nede i æsken igen, eller hvad skal man gøre? Altså jeg bruger det her stativ, som der følger med på ryggen, når man køber en. Og jeg hænger den egentlig heroppe på, og så kan den hvile sig der til næste morgen igen. Jeg anskaffer mig sådan et glatjern, som man kan indstille temperaturen på. Det gør det altså lidt nemmere, så ikke at man får ødelagt sin paryk. Den må jo ikke få ligesom normalt hår, altså sådan en stærk varme. Det er omkring de 160-180 grader, at den må få med glatjerne her, og det kan jeg jo så indstille. Så det er jeg super glad for, det her også. Og så selvfølgelig dem her. Det er altså meget rart, at man lige kan sætte håret lidt op, fordi det gør jo også det, at når man glatter håret, og man kan gøre det i lidt tyndere baner her, så bliver det altså bare lidt mere lækkert. Og så har jeg jo så hende her, som jeg bruger, når jeg glatter mit hår. Så sætter jeg bare parykken op her, og så lige fast til bordet. Og så kan jeg egentlig vippe hende frem og tilbage, og ja, den er jeg faktisk også super glad for. Ja, jeg er meget glad for alle mine ting, det kan I godt høre, ikke? Men altså, når man bare elsker paryk, og man bare har fundet ud af, at det er bare altså det, der gør en lidt mere glad i hverdagen. Nu undrer jeg måske nok over, hvorfor bruger jeg egentlig paryk? Er det fordi, at jeg har den her hårsygdom, eller hvad er det, der sker? Men altså, det der er med mig er egentlig bare, at jeg har tyndt hår, som der faktisk er rigtig, rigtig mange mennesker, som der har. Og så mit hår, det knækker. Så jeg kan ikke få langt hår, og jeg er faktisk ikke interesseret i at have kort hår. Så allerførst startede jeg faktisk ud med at have sådan en top, sådan en herretop på, og det fungerede faktisk rigtig godt. Men så fik jeg anskaffet mig en paryk også, og så kørte den egentlig bare derfra. Når man først begynder, så er det sgu svært at undvære igen. Men jeg er meget glad for det, og der er faktisk ikke særlig mange i min omgangskreds, som der ved, at jeg bruger paryk. Så om det er fordi, at det er bare rigtig svært at se, at man bruger paryk, eller de ikke vil sige noget, det ved jeg faktisk ikke.
Men hvad synes I? Kan man se det paryk? Og så vil jeg gerne sige tak, fordi I kiggede med. Og hvis I har nogle spørgsmål, så skriv endelig til mig. Jeg vil meget gerne svare på dem, og meget gerne hjælpe jer på vej i jeres parykverden. Nu har jeg brugt det i 2 år, så jeg synes snart, jeg ved en del om det. Men jeg er selvfølgelig ikke professor på området, men skriv til mig, så svarer jeg. Og jeg vil snart lægge en ny video op. Men skriv, hvis der er noget bestemt, I vil se, eller noget, I vil vide om. I må endelig huske at trykke følg, og husk nu at like den her video, hvis I synes, det var noget brugbart for jer. Og så får I også at vide, når jeg lægger en ny video op. Vi ses! Hej!